Hej, jeg hedder Lotte Blidedal. Jeg indehaver advokathuset Blidedal i Hvidebæk. Jeg krammer mine medarbejdere hver eneste morgen, og det gør mig så glad. Min drivkraft, det er begejstring, og jeg elsker at gøre en forskel. Min holdning er, at løsninger findes i samarbejdet med andre, og at man i bund og grund viser sit værd ved at gøre noget svært.